Til dagens pack opening har jeg samlet hele 11 pakker sammen. Ja, det lyder ikke så meget, når man faktisk siger det på den måde. Men som I kan se, mine damer og herrer, 11 packs og... Oh, wait. Det er faktisk ikke helt 11 packs. Nej, nu skal I se. Vi har nemlig også Division Rivals Rewards og... Spørgsmålet, vi skal tage... Hold da kæft, der er mange pakker der. Skal vi ikke bare tage den? Også selvom de ikke kan handles nogen af dem. Lad os gøre det. Så er der fucking mange packs i pludselig. Var det ikke 5 packs, vi fik der eller sådan noget? 4 packs, sorry. 15 pakker har vi altså i alt. Lidt af hvert. Jeg ved ikke rigtig sådan, hvad der er godt eller hvad der er skidt her. Så lad os da bare sådan nogenlunde prøve at hoppe igennem dem. Vi kan starte ud med de her sjældne spillere. Plus 75. Why not? Lad os bare få dem overstået. Det gælder så, du kan få hvad som helst der jo. Så du kan få noget, der er sindssygt godt. Okay. En god start. Er det Felipe? Det er Felipe. Lol, 75 plus rated, så får vi en 84. Det er, altså, det er svært ikke at... Hvad, jeg ved ikke, hvad fanden jeg prøver på at sige. Anyways, det er også sådan set fuldstændig ligegyldigt, men det var faktisk decent. Vi har endnu en af dem der. Lad os bare lige få åbnet den også. Lad os bare starte ud med dem, tænker jeg i hvert fald. Lad os se, om vi kan få noget lige så godt. Jesus Christ, det kan vi fandme godt. Lol. Jo, Felix. Oh my god, okay. Igen plus 75 rated. Og så får vi sådan en 83 og en 84. Det er faktisk... Det er faktisk rimelig decent. Det er faktisk rimelig decent det der. Okay. Hvad har vi ellers? Jeg tror vi har de her to sjældne guldspillerpakker. Så lad os lige tage dem så. Igen, vi stemmer det sådan langsomt op her en gang. Og i den her pakke får vi... Ikke noget godt. Endnu en gang stjæler jeg bare lige hurtigt 40 sekunder af jeres tid til at fortælle om sponsoren her på kanalen, som er Eneba.com. Der skal som altid et kæmpe stort tak til dem. Det er dem, der ligesom hjælper med at holde det her i gang og sørge for, at jeg også en gang imellem lige kan lave lidt flere federe pack openings og sådan noget der. Som vi forhåbentlig kommer til at lave fredag i næste uge. Vi får se, men i hvert fald jeg er Eneba.com, som I kan se på skærmen her, hvis I ikke allerede ved, I kan købe alle mulige spil her. En Football Manager 22, en købe Far Cry, men endnu vigtigere, som jeg plejer at gøre, da jeg går ind på giftcards her, PSN giftcards, og så køber jeg de her. For eksempel, du kan fylde din wallet med 400 kroner, 200 kroner og sådan noget, og når du faktisk køber dem, så får du for eksempel den her til kun 350 kroner, så du sparer vidderligt, du får vidderligt bare 50 kroner gratis. Det er selvfølgelig 100% legit. Der er mange, der spørger, om det er legit. Hvis det ikke var legit, så ville jeg aldrig nogensinde kunne finde på at reklamere for det. Lad mig bare sige det sådan. Eneba har i hvert fald en masse rigtig, rigtig fede deals inde på deres hjemmeside, og vigtigst af alt, så er det fantastisk support. Du får vidderligt dit spil eller din kode eller whatever sekundet efter du har købt det. Det er en fantastisk service, og jeg kan virkelig stærkt anbefale det. Men ja, som sagt, kæmpe stor skud til Eneba.com. Der er link ned i beskrivelsen. Om ikke andet, lad os bare komme tilbage med pack-openingen. Hvad med i den næste? Hvad får vi her? Let's go. Lad os se, hvad EA har gemt til os i posen. Igen et board. Det er jo sådan egentlig, er det lidt meget? Okay, hvad skal... er vi bare ved at pakke hele Atleticus hold eller sådan noget? Nu har vi fået lidt meget, vi har fået Joao Felix, og så har vi fået Felipe også. Det er sådan i sig selv. Sådan ret imponerende faktisk. Men okay. Det er så de fire sådan lidt dårlige pakker overstået. Lad os komme i gang med at få åbnet nogle af dem her. Vi har en luksusspillerpakke blandet. Ja, okay. Igen, det er bare de her sådan typisk de her... ja, de her fredags pack openings her. Igen, som I ved, jeg plejer altså bare at samle de her pakker ind ved at lave de SBC's, der kommer i løbet af ugen. Jeg ved ikke, om der måske er nogen, jeg har misset. Jeg tror ikke, jeg har lavet alle sammen. Men jeg har forsøgt at lave sådan nogle hister her, når jeg lige har husket det i hvert fald. Så ja, det kunne godt have blivet til lidt flere packs. Det er klart, vi håber at steppe det op igen. Frem mod næste uge. Og vi håber også, at I kan steppe de her packs op lidt. Fordi det der, det var ikke så godt. Var det Ferran Torres? Så har jeg dem allerede i klubben, kan man sige. Ja, det var det også. Men okay, han røg på transferlisten. Okay, så nu lad os igen, vi garanteret plus 80 og plus 82 i mange af dem, så lad os tage de her to jumbo-guldpakker i stedet for. Jumbo-guldpakke er en premium jumbo-guldpakke. Okay, lad os se, hvad I har gemt. Igen ikke noget særlig godt her. Okay, hvad så i premium jumbo-guldpakken? Heller ikke noget godt. Nej. Gabriel? Ja, ikke noget godt. Så nu er vi kommet til det. Plus 80 får vi i de langt de fleste af dem, og så er der lige en lille håndfuld med, hvor vi får faktisk, der er 3 af dem med plus 80, og der er 3 af dem med plus 82 simpelthen. Okay, lad os tage den her stjernespiller Electrum, lad os se, hvad vi får den her gang, og vi får et board igen, kun ikke nogen lille cheeky walker, der kunne gemme sig der, nej, er det Phil Foden, 84 rated, okay, ikke dårligt indtil videre, det er faktisk lige før jeg overvejer, om vi skulle prøve at lave nogle af de, vi får simpelthen LeMar igen, lad os holde kæft, som jeg vil sige, jeg overvejer faktisk, om vi skulle prøve at lave nogle af de der plus, 83 player picks. Bare lave sådan en 2-3 af dem eller sådan noget. Lige for at spice videoen lidt op en lille smule her. Igen tror lige det er en walkout. Vi får... det er Tadic. Igen fordi vi får mange højere spillere, så vi skal prøve at lave nogle af dem. Så det tænker jeg. Jeg tænker det vil gøre i hvert fald. Umiddelbart.
Men det ser vi lige på. Og så har vi den sidste, vi får en 80 plus minimum, vi har fået igen. Højt, relativt højt rated spiller. Okay, den døde så her. Og med det, vi kommer til det helt store nu. Vi har to af de her lille, sjældne guldspillerpakker med plus 82 rated. Come on, EA. Vi vil se noget lækkert. Det er ikke godt nok. Det er bare ikke godt nok. Det er ikke godt nok til os. Hvem er det? Wijnaldum. Genie. Wijnaldum. Det er Genie. Wijnaldum. Som vi får her. Ja. Hvorfor sagde jeg det der? Please ikke klip det ud af kontekst. Please lad være. Vi får også... vi får Mason Mount. Let's fucking go. Starboy. Og vi får Reece James. Vanvittig pakke allerede der. Dog ikke af de bedste årsager, men igen. Ja, sådan er det. Vi tager endnu en af de her lille, sjældne guldspiller. Pakker. Er det den hedder? Det er det, den hedder igen. Plus 82 samlet i rating. Kom nu lige lidt. Hvorfor igen? EA man. Walk up, please. Igen, Luke Shaw. Altså, det er ret højt rekord, vi får her, faktisk. Og jeg er så stor fan af det samtidig. Er der andet, der ligger og gemmer sig? Og så har vi her med den aller sidste pakke. Og igen, vi skal nok lave nogle flere af de der plus 83 også. Vi tager lige den her først. Sjældent elektrum spillerpakke. Come on. Pakken kan oven i købet handles. Så hvis vi... Jeg skulle lige sige, hvis vi får noget godt... Det gør vi så ikke. Vi fik Martin Ødegaard. Ja. Great. Nå for fanden. Man kunne bare kun lave en af dem. Så jeg er fucking dum. Oh well, anyways. Lad os lave den. Jeg troede, at man bare kunne. Jeg troede, det var repeatable. Det var den nummer, det. Vi tager den her. 1 ud af 3. 83 plus. Let's go, EA. Oh. Don't mind if I do. Kimpempe. Hold da kæft. Altså taget i betragtning af, at vi vildt kun fik 83 plus. Eller 83 rated spiller i vores 83 plus pick. Så Kimpempe sådan ret decent. Nu tjekker jeg så lige hans pris. Altså, jeg troede så, han gik for sådan 100k. Han er jo bare faldet til fucking 20. Det er vanvittigt. Men stadigvæk. Ja, hvor du er. Det var faktisk sådan en herlig overraskelse lige at... Lige at slutte det her af på. Ikke så dumt igen. Og well med det, så kom vi også igennem fredagens pack opening her. Jeg ved godt, det ikke var den største. Jeg gad egentlig godt prøve at samle sådan lidt flat packs op. Sådan de der 15, det er sådan lidt Også når nogle af packsene er sådan lidt... Well, jeg elsker faktisk, at jeg skulle til at sige, at vi havde for eksempel de der 75 plus rated packs. Men det var sådan unironically to af vores bedste packs. Så ja, men anyways, jeg vil gerne prøve til næste uge prøve at se, om jeg kan steppe op en lille smule, få lidt flere packs ind, lidt bedre packs og så videre. Også jeg har faktisk overvejet at prøve at lave de der, den der Premier League SBC, altså de der Liga SBC, der er kommet Premier League, jeg ved ikke, hvad der ellers er med, MLS eller sådan noget. Jeg er ikke lige styr på, hvad der er med, men i hvert fald, jeg vil prøve at lave nogle af dem, fordi de kan også bare gentage, så det er godt bare at prøve at stack en masse af de her packs op, i hvert fald, det er planen. Så ja, beklager, det kan lige være sådan det helt største her, men det må være... Som det er i hvert fald lige den her omgang her, så satser vi på næste uge, der kører vi stærkt på igen. Så ja, andet altså kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I som er sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, sige så mere. Og vi ses.